Emnet er sprog og integration. Her er et billede, som viser en kvinde, der lærer dansk online. Der er nogle udlændinge, der lærer dansk online. Hvorfor tror du, de gør det? Jeg tror, de gør det, fordi det er nemt. Mange har arbejde og familie, og så er det svært at komme i skole. Når man lærer online, kan man lære derhjemme, når man har tid. I Danmark er det gratis at få danskundervisning for udlændinge. Hvad synes I om det? I skal nu diskutere, hvilke fordele og ulemper I mener, der kan være for den enkelte kursist og for samfundet. I skal stille spørgsmål til hinanden og svare på hinandens spørgsmål. Altså, jeg synes, det er godt, at danskundervisning er gratis. Så kan alle lære dansk, også dem, der ikke har mange penge. Hvad synes du? Ja, jeg synes også, det er godt. Hvis man kan dansk, er hverdagen meget nemmere. For eksempel hos lægen eller i butikken. Ja, det er rigtigt. Jeg tænker også, at det er nemmere at tale med naboer og forældre i skolen.